Hej sammen. Hej. Velkommen til vores juleprojekt. Som, hvad har vi lavet i dag, Emilie? Vi har lavet kager. Rigtig lækker smuk her med noget rigtig lækkert. Ikke det der. Nej, ikke det. Det er brændte cookies. Det er til mig. Og det med marings. Og det hele. Så vi kan suge. Ja. Og det så sådan. Og det så sådan her ud. Du skal synes, jeg er sej. Vi skal starte med at putte noget piske, noget smør og Noget lidt sukker. Noget candy sukker. så sukker. Kan se, det er helt normalt sukker. Jeg tror, det er sukker, så lad os sukke det. Tål til det. Jeg gør det lidt rundt. Hun ælder det. Jeg synes, det er bare smukt. So beautiful! Rigtig god ælte. Der bliver æltet løs her, som I kan se. Hvor lang tid skal vi gøre det der? Vi skal faktisk piske det. Klar. Se, I kan se, at vi har den her meget smukke opskrift. Du skal læse opskriften, ikke? Ja. Okay. Sæt dejen på kølen. Sådan så det er let. Nej. Er det let og luftigt? Ja. Velkommen til Piskeprogrammet med Amelia og Ludvig. Koko gider ikke. Nå, der kom Koko i sin pisker. Pisk. Sådan pisker man i Danmark. Det er faktisk rent smør og sukker. Så det er pisse lækkert, ikke også? Jeg kigger derop, fordi der er en skærm. Den ikke hænger med. Fandme smukt. Nu er det rigtig lækkert at piske. Ja, som I kan se her, han er rigtig god. Der skal æg i. Top i lidt. You also go to egg. Jeg elsker den lyd. Jeg er sikker på, at der er en eller anden, der siger i klassen, at jeg skulle smide den op i panden, men det gør jeg altså ikke. Vel, små børn? Nej. Så nu skal vi Ja. Ja. Nu skal vi have mel i. Vi skal tilsætte lidt af gang. Og noget dejligt mel. Skal der mel i også? I mel? Det er sådan noget godt. Ja. Jeg har kontaktlinser på Emil. Bare så I ved det. Kameraet går snart ud. Så er det rigtig fedt. Jeg ved ikke, hvad vi gør efter det. Så står vi nu som Jeg filmer nok med min iPad bagefter det. Nu er vi sådan set næsten færdige med det her. Når vi er færdige med det, så skal den lige i køleskabet i en time. 2 timer. Og så skal vi ælte. Så ja, vi ses der. Klar, hvad vi skal? Vi skal have mel. Ja, Sådan, så vi kan vi skal have mel. dej. Og skal vi dej. Nej, alt for. Sådan der, ikke? Ændrer man den ligesom. Sådan her. Ja. Sådan. Så er det lige nogle meget. Jeg kan se det sådan der. Og vi har lige set en meget dejlig film. Hvad har vi set? Den hedder Into the Storm. Og den var rigtig dejlig. Den skal I alle sammen lige se. Den var meget blød. Håber. Og den var ret creepy. Nej. Den var meget sådan nogle par stykker. Kun et par stykker. Den var meget stressende, kan man sige. Ja, så nu skal vi rulle lidt. Ruller. Jeg ved ikke, om har vi flere af dem her? Vi har ikke flere af dem her. Så jeg starter. Så tror jeg, vi skal lave sådan en lille platform, og så har vi sådan en meget fine stjerneform. Vi har taget alt for mig. Ja, god. Der skal lige vise jer. Så er sådan en meget fine stjerneform her. Så tror jeg, den er ved at være der. Min der i hvert fald. Ja. Jeg tror lige, der kan komme lidt mere i siderne. Ja. Sådan der. Hvad står det nu? Så det er med. Jeg er bare vildt god, ikke? Det er jeg ikke. Jeg er den proste i verden.
grimme, det er Louise. Skal jeg lige sige. Så jeg kan godt forestille mig, at vi har noget restedej tilbage, så laver vi lige lidt flere så. Nogen til bare at eat selv. Doodle. Jello Beats, holla at me. Jeg elsker kebab. Jeg elsker kebab. Jeg elsker kebab. Hvilken en er det? Så vi gør lige det her færdigt, og ses vi, når vi skal lave glasur. Gogo, vi ses, når vi skal lave glasur. Så er vi i gang med at få lidt glasur på. Det er så skide dejligt ud. Englebørn. Ja, englebørn. Mennesker. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal putte glasur på den her. Let's go. Shakespeare. Hvor de står fandme bare og spiser det hele. Altså, skal man gøre alting selv? Skal man gøre alting selv? Ja. Det er sådan nogle marings nu, så der kommer til at være sådan nogle mini-marings. Det er rigtig lækkert. Det er meget, meget smukt. Som du kan se, tror jeg. Eller sådan. Lidt smutter. Lige meget. Så putter vi englebasser på. Coco, du skal ikke stå og spise det. Jeg se, nu står. Nu vil Coco bare spise det hele. Coco, hvad er det for noget? Nej, Coco. Kan jeg se den? Det er lidt mørkt. Den er out of the picture. Brændte cookies. Vi skal også lige huske til de voksne, ikke? Sådan. Så er vi færdige med at bage kager. Ja, Små børn. Og det smager rigtig godt. Vi ses på onsdag. Everybody, vi ses, børn.